Godmorgen. Godmorgen, bro. Er du klar? Ja, det er spændende det her. Vi skal ned og interviewe drag queens til det nye Typical. Så skal vi bare have en fed snak med dem, få et indblik i deres verden, ikke? Så er vi i gang med sæson 3, jo. Ja. Så bliver det ikke bedre, jo. Det er spændende, ikke? Det er et sygt sted, ikke? Da vi snakkede med ham, var han bare sådan, jeg følger dig, du er lækker og sådan noget. Hallo? Tut. Hej. Velkommen til. Tak. Jeg hedder Per, og velkommen til VID, det er vores kælder. VID. Og det er lidt rodet lige i øjeblikket. Ja, VID, vi hedder Very Important Divas. Og vi er lidt nogle divaer engang. Meget divaer. Så passer du perfekt ind. Hej. Goddag. Ja, det er vores husholderske. TJ. Det er Olfruen. Det er jeg som syr. Det er dig som syr. Ja, det er Olfruen. Kom ind indenfor. Ja. Kom ind for at rode. Så han også i går. Kom ind. Vi har lidt af det hele her med parykker og alt sådan noget her. Og nogle kostymer. Den er flot. Jeg er ved at lave en parykklar, som jeg skal bruge i aften. Skal vi ud og lave show i aften? Ja, det skal vi. Spændende. Ja, det glæder vi os til. Jamen, der er altid nogen, der gerne vil have på frække tøser. Og her er vores syrum, jo. Det er syrummer. Ja, hvor vi har lidt forskelligt i gang også. Det er lige snart, der er kamera på, så fører du dig Ja, frem, det hva'? gør jeg. Hvad laver I hernede? Fortæl mig lige. Ja. Det er jo meget fedt at møde, at vi har snakket en del sammen til folk. Ja. Vi er VID, vi er Very Important Divas, og vi er en gruppe drag queens. Drag queens? Som der tager ud og optræder til fester og værtinder og champagnepiger, og vi laver også show og juleshow og påskeshow og firmafester og konfirmationer, alt, altså bryllup og alt. Vi tager ud og... Det eneste, vi ikke har optrådt endnu, det er faktisk begravelser. Og det har vi ikke optrådt. Det har jeg. Okay, Jeg har optrådt til en barndom. Det er mærkeligt, at jeg er til begravelse. Ja. Det er festligt indslag. Skal det være fedt? Hallo? Det er alle de der drømme, vi har. Ja, det er alle de her drømme. Jeg kom ind i det på grund af, at jeg vil godt lave noget kreativt og stå på en scene og sådan noget der. Så jeg ser det sådan lidt som en personlighedsspaltning, men på det ydre. Hvad med dig? Det samme. Det samme. Ja, jeg synes altid, det er sjovt at få opmærksomhed. Ja. Og ikke mindst applaus. Altså folk, de klapper og klapper. Stående sammen, der går, ikke? Altså, når jeg er færdig med at optræde. Nej, hvad hedder det? Folk, de klapper altid og synes, det er godt, ikke? Og du har optrådt i hvad? 7-8 år, og det har jeg også. Er det livsstil? Det er en livsstil. Det er en dyr livsstil. Det er en dyr livsstil. Det er en dyr hobby. Ja, det er en dyr hobby, kan man sige, ikke? Jamen, vi tjener vel for helvede lidt penge, når vi så optræder, om ikke meget andet. lidt. Det er meget lidt. Altså, vi tjener jo, men når man så også tænker på, at de kostymer, der hænger her, altså det der sædentræ fra en Fiat 127, skal man nok ikke lige nævne, vel, men altså alle kostymerne er jo syet fra bunden af, og det er jo altså ikke noget, der bare koster. Er det selv, der laver det? Det er også selv, der laver det. Så man skal elske det, ellers så vil man nok aldrig gøre det, for det er ikke her, du bliver millionær. Nej. Så er det, og det er jo det, der siger lidt om livsstil, det er jo, når du vælger at gøre det, hvor det ikke er for penge. Ja. Så er det fordi, det er hjertet, ikke? Jo. Er I homoseksuel? Ja. Som regel så er... Ja, det er du da også. Du har hørt ud i byen, ja. Jeg har hørt, hvordan du snakker til mig i telefonen. Som regel så er det sådan, at drag queens er homoseksuelle. Okay. Der findes, vi bliver tit forvekslet med transvestitter eller transseksuelle, men det er en helt anden genre. Det er blot altså appearance og ja, sådan noget, appearance. Altså vi tænder ikke, altså der er nogen der gør, men vi tænder ikke på at gå i dametrusser og kjoler. Okay. Der er ingen problem med homoseksuel på nogen Nej, måde. jeg kan bare godt lide at stikke til dig. Og så har vi jo vores navn. Ja. Man har jo dragnavn. Ja. Og jeg hedder Daisy Duchesse Daffodil. Igen. Den er svær at sige på en skjorte bajer. Daisy Duchesse Daffodil. Daisy Duchesse. Daffodil, du. Daffodil. Dill. Dill. Og hvad med dig? Hun hedder? Scarletta Jackson. Scarletta Jackson. Jeg vil kalde grotten. Det er Lili von Strudel. Hvad er der ude bag? Ja, kom, vi kan gå herned. Og herinde har vi vores make-up, /dance, /hygge, Øvelokale. og her øver vi. I må gerne rykke lidt tættere sammen. Shows. Vi rykker gerne til. Sandwich. Så var det lige derovre. Hun skulle hjem. Okay, så... Hendes tid er brugt op. Facilitet. Så her, det her vi optræder, eller øver os, nu når vi skal ud og lave optræden. Og så sidder vi her og laver make-up. Det er her forvandlingerne sker. Nej, det er her forvandlingerne. Det tager sin tid. Ja, for det er vel en stor proces. Det tager ikke alt andet lige.
Det går ikke i tegn lige en noget spartmas til, og fylder og lidt teknisk snille. Det er jo begreber, jeg kender lige pludselig. Ja. Ja, polyfylder. Ja. Lægge skyggen. Det er sådan noget, der går til at fylde revner ud, har jeg hørt. Så, Hvorfor gør du det der, Per? det gør jeg for at give det lidt liv, og så kommer der lidt af kolden i. Det er jo nogle rykker, der er slidte, eller de er ikke slidte, Sagde du, den men gav de er liv? brugt. Må jeg lige afbryde? De er brugte. Hvis det er rigtigt, at den der, den giver liv, den der maskine, Per, så skal du sørge for at stikke den i munden, og så sprøjte meget. Så du trænger delme godt nok til liv. Det er godt med dig. Ja! Det er altså et vildt univers, det her. Det må man sige. Det må jeg sgu sige. De har fart på. De spiller i tiden. Folk skulle bare vide, hvor meget det koster at se så billigt ud, som vi gør. Det er da meget fedt lige at få den blik. Du er meget tæt på det. Hvad er det, du laver der? Det her, det er faktisk en almindelig skolelim. Du sidder ikke og limer dine øjenbryn. Det kan du bande på i hvert. Det er altså hardcore. Det må man At sige. sidde og lime sine bryn. Ja. Jeg har prøvet alt muligt fra silikone til Det er din bryster, eller hvad? øjenvippelim Det er en flot skjorte. alt muligt. Ja. Og det der hjælper, det er sgu det her skolelim fra. Tyksak. Ja, det er jo så Per, jeg snakker til. Du har taget min stol. Flyt dig. Det er mig bare med mere. Tak. Ja, det gør du. Naughty boy. God flynsvand. Ja, det vil jeg. Stik den gerne i munden. Men fortæl mig lidt om den her proces. Jeg tænker, er det ikke det, I godt kan lide? Sidde og gøre klar. Der må jo ligge et eller andet. Altså, Der er noget selvlivet, ikke? Altså, der er noget behageligt i det der med at slappe lidt af, og så... Men der er også noget sjovt i det der med at lave sit ansigt om, ikke? Altså, ja, det kender jeg jo faktisk lidt til selv, jo. Ja. Altså, Ja, du laver en transformering på den måde, ikke? Altså, jo. så jeg kan jo godt sætte mig ind i en af transformationen. Så er det så bare lidt forskelligt, Hvordan man gør det. Jo. Men for mig, hvis man kan sige det sådan, er det også en escape fra den virkelige verden, ikke? Altså, fordi jeg arbejder til hverdag på plejehjem, og det er et job, jeg elsker, men det er også et hårdt arbejde. Og jeg synes jo så, at det er dejligt enten hver weekend eller hver anden weekend, hvad jeg nu har lyst til, at gå hjem og så sige, skide vær med min regning. Og så er det jo fedt at gå hjem og så smide hverdagens hændringer, eller hverdagens problemer langt væk, og så ligesom krybe ind i en ny verden, og så komme ud og så være Scarletta og optræde, ikke? Altså, Bliver du en anden helt indeni? det skal jo ikke blive det helt indeni. Jamen, jeg mener altså, du ved... Ja, Per sidder derovre og nikker. Men tænker du på Michael? Eller sådan... Nej, jeg kan da godt nogle gange sidde et eller andet sted på en bar, eller tænke, nå, jeg har lige et eller andet, jeg skal over i morgen, hvor sådan lige ryger. Ja, så langt væk er jeg heller ikke. Men jeg forsvinder meget hen i Scarletta, eller hun kommer meget frem, og Michael forsvinder meget væk. Men de to personer er der også en og samme person. Så der er jo også noget af Scarletta i mig. Altså. Ja, det er klart. Det er der. Okay. Ja, spændende. Ja. du tager en maske på, og det gør et eller andet make-up-masken, og det gør, at du giver den lige en ekstra tand, fordi man kan tillade sig lidt mere, ikke? Ja. Fordi at Man har det der et eller andet... Det er jo ikke Per. Nej, det er ikke Per. Det er Daisy. Daisy Og Daisy er Daisy Duchesse Daffodil. Så er der lidt foundation. Ja. Er det ikke det der? Jo, det er... Eller pancake. Pancake. Altså, det som skal rettes ud det år, så er det i hvert fald pancake. Men jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke havde set billederne af jer. Mildest imponerende. Tak. Det må man, det snakker vi om. Det er sgu vildt nok, hvad I formår at gøre. Tak. Jeg har præsteret at stå inde på Valmands Salonger i fuld drag og til noget jule kom sammen, hvor der er en døvstum gut, som der bliver enormt forelsket i Daisy, og jeg laver ikke min stemme op, når jeg er drag. Det er der mange drags, der gør, der laver en lidt mere fishy eller piget stemme. Det gør jeg så Det tror jeg, aldrig. du gør. Det er noget mere. Dengang det skete, det var så før 2. verdenskrig, hvor hun var lidt yngre og lidt tyndere. Lidt tyndere. Der kunne hun godt snyde folk. Det kan hun ikke. Men og det var lidt sødt for ham til sidst, at han forstod faktisk ikke, at det var en mand, han stod og dansede på. Jeg synes jo bare, altså jeg morer mig bare. Jeg går ikke i byen for at finde eller score. Jeg er happily gift
Er du det? Ja. Hvad med dig? Jeg er single, du. Der er ikke nogen, der er ikke nogen, der gider have mig. Du lever bare... Nej, det kender jeg godt. Det er det hårde dragliv. Det er det i hvert fald. Men det var meget sjovt at få et indblik. Jeg håber fandme, vi får et fedt show i aften. Nå, jeg skulle da også, vi gør. Så svært kan det vel ikke være, eller hvad? Hvad det kan være svært. Det tror du ikke? Det er selvfølgelig ikke for at fornærme nogen, men altså... Det vil du godt kunne. Det, Kan vi tage med i aften? Det er ikke Ja, kun for ord. helvede da. Det er ikke kun ord, du bliver taget på. Kom så her, unge mand. Hey. Vi tager med i aften. Vi tager med i aften. Du tager med i aften. Ja, du kan være Ej, vores... hvor fedt. Nej, du kan være vores baggrundspige. Ja, ja. Du kan være juhu-pigen. Ja, du kan være juhu-pige. Ja. Kan du finde ud af at synge juhu? Ja. Må vi høre, kan du sige juhu? Juhu! Ja, det kan du godt, så. Du er hyret. det var ikke meget, der skulle til. Så får vi altså et ægte interview. Så Yes. kan du? Det kan du godt. Det skal han. Nej, der er ikke noget med, han kan. Hold nu kæft. Ved du hvad, nu åbner vi os for jer. Og Ja. det vil gerne gøre, så vil vi også godt se, at han åbner sig lidt for os. Så, ikke også, Thijs? Ja. Er du mand eller mus? Er du mand, Mortimer? Og den indre diva skal frem. Ja. Skal vi finde et navn til? Ja, det skal vi. Vi skal skulle finde... Man kan ikke lave noget make-up, uden at man finder et Nej, navn. vi skal også finde på et navn til dig. Det bliver sgu for Vi meget gør for det. mig, det der. Nej, det synes jeg. Nej, hold nu op. Det kan du da godt. Du har jo sagt, at du ikke har noget imod homoseksuelle. Det er jo ikke noget med, der gør dig homo, bare fordi at du får en kjole på, og Ja, en du får lille stramme nosserne op, vel? Nej, det var... Altså, Det er så det, jeg gerne vil gøre. Må jeg ikke få lov til det og tokke dig? Jeg kunne lige op bruge ønsmål, jeg skal lige snakke med Chris. Vi fortsætter bare her, så kommer du tilbage. Chris, sørg for, at han kommer tilbage. Jeg skal nok sørge for, at han kommer med tilbage. Vi ses. Hvad nu? Hvad mener du, bro? Det kan du da godt. Det kan jeg ikke, det der. Du sagde, det var nemt. Du sagde det var nemt. Hvorfor skulle du være sådan en grim nar, mand? Det der, det kan jeg ikke. Har du noget imod homo? Prøv at høre, vi har et event i aften, mand. Din idiot. Det kan vi sgu da ikke, mand. Du har sat det event op. Ja! Så du tør ikke? TJ? Det er et bøsseprogram. Så har vi skudt... Bogstaveligt talt. Har du noget mod bøssen? Nej, Hvad er så problemet? Du sagde det ikke var noget. Du sagde det ikke. Det er for meget, bro. Så du tør ikke? Hold nu de kæft med tør. Prøv lige at overveje en god start på sæson 3, det vil være. Ja, god start. Kom nu. Jeg synes, det er åndssvagt. Prøv lige at overveje en start på sæson 3. Det gør ikke ondt. Jeg vil på Zulu så. Hvis jeg gør det her, så går vi efter at komme på Zulu. Det kan man jo ikke bare sige. Det kan jeg da godt sige. Vi går efter Zulu. Hvis jeg siger ja til det her, sådan er det. Jeg skal fandme have noget. Er du med? Jeg vil da gerne Er på du Zulu, med? men man kan jo ikke bare sige, Er du at med? skal på Zulu. Ja, jeg kan da bare sige, så er det bare det, vi går efter. Okay, men det er det, vi går efter så. Jeg vil da også gerne på Zulu. Jeg har givet du på dit grimme fæs. Det er derfor, jeg skal være diva i dag. Men det er derfor, de godt kan lide at høre mig snakke. Så er det det, vi gør. Så starter vi sæson 3. Jeg hader dig. Jeg har fået overtalt. Har du det? Fedt. Men det er fedt nok, men så er det all in. Altså, som man siger på dragsprog. Er du klar på det? Ja, all in. Det er også det, de siger i fistingklubben. All in! Så! Nej, det kommer ikke til at ske, men du skal barbere dig all over. Nej. Jo. Ja. Jamen altså, hvis man skal gøre det, så skal man gøre det ordentligt. Ja. Så jeg skal hvad? Barbere dig. Jeg må barbere ben og bryst og de der 3 dun, der sidder. Tak for det. Yes. Kalito. Det var så lidt. Hallo. Det er sgu da godt, din idiot. Nu er det her for noget pis. Hvad? Pis. Så kommer man til at se tatoveringerne i hvert fald. Ja. Jeg vil meget hellere ikke kunne se mine tatoveringer. Det bliver skide godt. Hold nu til kæft, det er godt. Så er det nu. Jeg er nervøs. Det skal du ikke være. De skal nok tage sig af dig. Papir? Hej. Hvad så er vi nybarberet? Ja. Det var det Må bare. vi se? Smid bukserne!
Lyserød klæder dig. Vi viser det lige, når du kommer ind. Så kommer du ind her i midten også. Så er vi der med. Nu er vi der med. Jeg er med i en dragshop, der hedder VID, og vi skulle lave et eller andet med TJ. Han har hyret os til det her pjat her, men han er ikke kommet, så vi har et andet job ude i byen, så det er fandme noget lort, men vi er nødt til at gå lidt på, og så må vi bære over ved, og så må jeg skælde ham ud eller fortælle ham, hvor godt det var. Jeg er i pause. Giv mig et shot! Hold en kæde. Nå, jeg præsenterer showgruppen VID, Very Important Divas fra København. Shameless. Lidt højere for det nok varmt. Ja, jeg siger det jo. Hello, honey, what you doing tonight? I haven't seen you around here. You must be new. Hello, honey, what you doing tonight? Because whatever it is, I like it with you. Whoa, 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 you got a nice face, nice smile. Come on up to my place for a while. Don't you see now how the time is right? Tell me, honey, what you doing tonight? Hey! Det har været en lang rejse. En lang rejse. Og jeg har fundet min hylde. Hold kæft, den var det. Endelig har Kevin fundet sin hylde. Han kan lige bryster. Ja, hun er en lille transepige. Seriøst, hvis I vidste, hvad der foregik nede i kælderen, da TJ begyndte